This video is freeware, so you can use it as you wish. Ret flot det her, Clara. Det er et flot motiv i sig selv, den her overgang mellem... Ej, den munder, det er under. Ej, hvor flot under. Hvor er den stor. Clara, du siger til, at den kommer igen, ikke? Ja. Og så gør jeg det med sådan her. Nu kommer den igen, mor. Eller det kommer en anden en. Ja. Ej, den skælder, mor. Har den det? Det har den ikke. Den er ikke. Det er et pattedyr, så. Det larmer meget, når den går, hva'? Ej, den havde sådan nogle underlige. Det er en rigtig flot over. Der er en til. Ej, hvad de bliver ved, mand, de her. Det er den mindste. Det må være den, der er... Sådan der. Store, mand. Ja, nu tror jeg ikke, der kommer flere. Du siger til, at der kommer flere, ikke klar? Ja. Okay. Der kommer flere på den. Er vi klar, altså? Ja. Skal nok komme igen. Det er noget. Yes, du er ej, hvor er det flot. Der kommer en til. Det er sjovt, den måde de svømmer på. Han har en anden svamp på kinden eller sådan noget. Jeg tror, det er... Kan det passe, den har nogle horn? Nej, det har den da ikke. Har den? Det er kun den ene, der har det, mor. Ej, hvor er den flot. Nu kommer de altså sådan i rigtig... Slow motion. Yes. Og hvor er de store. Hold da op, mand. Jeg tror, de hygger så meget godt der. Men Hvor er de store, de er mand. det fuldstændig gennembedet. De ser de her vand. Nå, der laver de der bæ-halløj, det du snakker om. Men altså, det kommer ikke på os, vel? Nogle gange gør det. Gør det det? Ej, Clara. Nogle gange så kommer det på publikum. Ad. Er det rigtigt? Ej, jeg ved ikke. Jamen, du har fuldstændig ret. Jeg tror, du har ret. At det kan godt sådan lige pludselig smage det over. Men jeg skal da indrømme, at de er søde. Ja, og store. Og de også underholder mig lige, jeg får de her billeder af dem. Det er sgu da ret fedt. De spiser vist meget. Fordi Men de kan blive meget aggressive ude i naturen, hvis man er så tæt på dem. Har jeg hørt. Hvad betyder det? Ja, det vil sige, at de går amok. Og giver en tæv. Tror jeg nok. Jeg er svært ved at forestille mig, hvordan vi giver. Ej. Nå, så bliver den bare stående der. Det kan den da også godt. Det bliver en meget lang optagelse med den. Men det gør jo heller ikke noget. Det bliver en meget god optagelse faktisk. Sådan. Ej, så var det krummelset. Og det er jo helt... Ja, de er nogle grisebærer, åbenbart. Der er sådan nogle store dyr. Det er det. Nogle ret store dyr. Det var faktisk det, jeg godt kunne tænke mig at gøre en svømmehal, hvor hvor Freja kommer svømmende eller sådan et eller andet. Jeg vil gerne komme svømme. Hvor er det der er sådan en lille fisk, der kommer der? Vi skal lige have billedet her. Så. Jeg tror ikke, vi skal filme mere. Du kan bare gøre det, hvor jeg kommer svømmende, Mona. Yes, men det var da en god idé. Skal jeg bare smide dig op i vandet, eller hvad? Ja. Zebra hats also. Info evidence, 24th April 2005. After the first and the second contact. See, if possible, these videos. Only 22 days passed. And then,